sige. Hej sammen, i dag vil jeg vise jer lidt hvordan med mit hår. Her er en af dem. Det er en anden. Jeg kan godt lide det. Og så har jeg den her fra, ja. Den her er lidt tyndere, og jeg plejer altid at bruge dem her to, og den her plejer jeg bare til at bruge til andre ting. Så tager jeg lidt mest af den her. Så en klat her. Så lukker jeg selvfølgelig låget. Og så sætter jeg det sådan lidt forsigtigt. Det er sådan, sætter håret forsigtigt klar, og så skal jeg have noget lidt, sådan der sådan sidder, så det sådan sidder lidt bedre, det er meget. Så det sidder det sådan lidt bedre. Og jeg skal tænke, du kunne måske stoppe videoen, fordi så har jeg lidt fedt fingre. Og den her sådan gør, så det sidder bedre. Ja, jeg går en del op i mit hår. Og så sidder håret med ligesom lidt. Men du kan også lave sådan en slik frisyre. Men det er ikke helt mig. Så er det blandet lidt op her. Og vi ses. Hej. Hej.